Den permanente badeanstalt i Aarhus er i starten af februar 2026 forvandlet til et frossent vintereventyr, der minder om en Disney-film. Flere dages blæst og frostgrader har dækket strukturerne i tyk is, hvilket skaber en dramatisk, men flot kulisse. Aarhus Kommune lukker nu Nordbadet på den permanente midlertidigt. Det skyldes, at isdannelsen nu er så voldsom, at der er risiko for, at is eller bygningsdele kan falde ned, eller at brodækket tager skade. Og det kan skabe farlige situationer for de mange, der i disse dage besøger stedet for at gå ture og tage billeder af islandskabet. Isdannelsen på bygninger og brodæk er blevet for stor. Vi kan ikke længere stå inde for sikkerheden, og derfor lukker vi Nordbadet midlertidigt. Det handler grundlæggende om sikkerhed, og vi opfordrer til, at afspærringen respekteres, siger Mike Winge Madsen, afdelingsleder i Aarhus Ejendomme. Der er på nuværende tidspunkt ingen tidshorisont for genåbning. Det afhænger af, hvornår isen er smeltet, og hvornår det er muligt at lave en bygningsgennemgang, hvor skaderne fra isen kan undersøges.